Jeg står her i dag med en hyldest til I mange lokal- og regionalpolitikere over hele landet, der tør stå fast og sige, når vi bygger for vores fælles skattekroner, så skal det foregå ordentligt. I kommuner og regioner i alle dele af Danmark, der siger I nej til underbetaling, nej til dødsens farligt arbejdsmiljø og snyd med skattebetaling. I insisterer på, at fundamentet for vores tryghed i hverdagen, det er, at maleren her i Aalborg, hun tjener en løn, hun kan leve af, og at tømreren har et arbejdsmiljø, som han ikke kommer til skade af. Det virker, fordi I tør stille krav, og I gør det hele vejen. Når Ulla Astman her i Nordjylland, hun giver håndslag på et nyt sygehus, så gælder kravene jo ikke bare i første eller anden led. Det gælder ud i alle afkroge af byggepladsen. Hovedentreprenøren, han skal i forvejen sikre, at kvaliteten er i orden, at det bliver leveret til tiden. Hvis underentreprenøren lægger et skævt tag, så koster det for hovedentreprenøren. Hvis underentreprenøren underbetaler og snyder, så skal det også koste for hovedentreprenøren. Jeg skal som politiker aldrig være den, der forhandler lønnen. Vi er der, vi stærke fagforeninger, der tager sig af. De forhandler nogle robuste overenskomster, og det skal jeg aldrig blande mig i. Men jeg vil gerne tage ansvaret for, at de bliver overholdt. Fordi det handler om tryghed. Det handler om at få ryddet op i byggeriet og i andre brancher, som bliver mere og mere betændte, hvor snyd, svindel og bedrag desværre er blevet hverdag. Og det er benhårdt, når ens arbejde er truet, fordi nogle arbejdsgivere hellere vil have underbetalt arbejdskraft, end nogen, der rent faktisk stiller krav om, at pensionen er i orden og at stilladset er godkendt. Det er vores kammerater, det her, og deres utryghed er vores utryghed. Det handler om tryghed, og det er vores sag. Tak fordi I stiller krav og går foran derude.